Natalia. Så sidder jeg her, og jeg har et armbånd på, og alle mulige ting, men Fie vil stadig ikke. Jeg har ikke sagt tillykke. Eller jo, det har jeg faktisk. Jeg har skrevet endda. Men det er stadig lidt svært for mig, at stroppen falder af. Forstår du overhovedet, hvad jeg siger, når jeg taler dansk? Ja. Jeg ønsker mig at få selskab.